jeg vidste. Ja, jeg vidste. Christina og Thomas, der er lige et par autografer her. Ja. Og den lyserøde løber er rullet ud, for det er blevet finaledag. Ja, det er nemlig. Og hvordan er finaleformen, Christina? Den er rigtig god. Vi er friske, veludviklede. Ja. Og vi er klar til i aften. Potente. Og potente. Nej. Nå, men jamen, vi havde en lidt sjov generalprøve her, fordi de her plader, vi står på, det var der kun min, der kørte. Og Thomas, han blev stående, desværre. Okay. Men, jeg kunne ikke rigtig komme væk fra hende, synes jeg. Mit savnet blev for stort, følte jeg, hvis jeg også skulle væk. Men jeg gik lidt selv, og så gik det alligevel, ikke? Så kom der lidt mere smil på læben i hvert fald, fordi det lige virkelig lille smule komisk, ikke? Ja. Så der er simpelthen drama til det sidste, for det var jo den aller sidste prøve inden det store show. Prøve, ja. Er I så nervøse ved den der ballade med altså, pladen? Jeg tror, at nu har jeg ikke set det, men uanset hvad der sker, altså, så handler det jo om sangen og om vi kan synge, ikke? Og så må vi jo bare gå lidt rundt selv, hvis de ikke kører. Altså. Der er ikke noget at sige til det. Nej, man kan sige, at det måske er det et godt tegn, at der skal jo gå et eller andet galt til generalprøven, det siger man jo. I hvert fald bedre, end at det ville have været første gang i aften, ikke? Jo. Nu har vi da i hvert fald prøvet det. Christina, hun glemte lige at synge lidt med der. Ja, jeg blev sgu lidt forvirret, da vi nåede til omkvædet over de der plader, der kørte og ikke kørte, og Thomas, der løb rundt over på den anden side af scenen, så jeg lavede... Jeg sang vist ikke helt den første linje. Jeg sang igen i mikrofonen, den var herude. Men det er jo da meget fint, altså. Så nu har vi prøvet det, nu er vi da forberedt på det. Og måske ikke det værste, men... Og nordmændene er måske forberedt på, at de skal være ekstra opmærksomme på, at begge plader kører. Ja, ellers kommer de ikke, altså, så kommer de ikke med i parken næste år. Nej. Og de andre prøver, der har jo ikke været så mange mennesker i salen, men der var godt fyldt op på rækkerne i dag her til finalen. Hvordan oplever I publikum i salen? Kan man overhovedet fornemme dem, når man står der på scenen? Ja, absolut. Det er jo en utrolig opbakning, og fantastisk at se, at de sidder og klapper med der fra første strofe. Især når vi kommer gående ud af rampen, er det jo, der løfter det virkelig både humøret og feststemningerne. Men altså, de sidder bare, når vi kommer ind på scenen allerede, bare når de er ved at stille pladen op og sådan noget, så sidder folk og klapper og råber og vifter med flag. Især var der mange, mange norske flag, der kom op. Alle de norske flag i dag kom op, dengang vi gik på. Så vi håber på 12 point fra Norge. Man kan også næsten bruge de der norske flag som danske, ikke? Jo, det ligner lidt jo. Ja. Det er jo et gammelt dansk flag, man bare er kommet lidt blot i. Mm. Nå, er det? Ja, det tror jeg. Men der er under 6 timer til det store show, og hvordan ser tiden frem til showet ud for jer? Jamen, nu skal vi lige hjem og måske kigge på den her prøve. Ja, det ved jeg ikke, om vi skal. Jeg får i hvert fald en masse venner, som der kommer hen på hotellet, og dem skal jeg lige mødes med at drikke en sodavand, så de kan sige held og lykke. Og så skal vi slappe lidt af, tror jeg. Hvad gør du, Thomas, for at komme i sådan den rette form til... Min bror er lige kommet, ham skal jeg hjem og hilse på. Min mor, min søster og min anden lillebror er også op, så dem regner med, at jeg lige får tid til at mødes med. Og så skal jeg også have en lille lur. Jeg ser mærkbart bedre ud efter lidt søvn. Det gør vi alle jo. Ja, du er jo altid smuk. Nej, det er meget søvn. Åh, hold op. Lad være. Nej, det er... Jeg beder. Nej, det er jo bare det. Det er ikke subjektivt. Du er altid smuk. Men det er sidste interview inden det store show, og folk sidder altså og byder negle derhjemme i aften, og det bliver meget, meget spændende. Det var meget, meget spændende i torsdags, det bliver endnu mere spændende i aften. Kommer politiet efter dig? Og nu kommer politiet. Og nu har vi så her politiet, der kommer efter ham. Ja. Nu skal han med den blå vogn. Ja, det er ham her bare. Vil I sige noget til folk derhjemme, der sidder og byder negle i aften? Ja. Vi vil sige... Lad være med at stemme på Tyskland. Ja, ikke stemme på Tyskland. Og tusind tak, fordi I har sendt en masse søde mails til os, og har bakket op omkring os, og stadig gør det, og vi skal nok gøre alt, hvad vi kan.